kan lige få en lille første række. Det er godt, Ilona. Og Sarma, er nogen din? Ja. Hvor godt. Det er meget tæt og intimt, det her. Og hyggeligt. Jamen altså, velkommen til lidt mere officielt. Tak til Kimi. Og for at lægge hus til. Det føles rigtig hjemligt. Ikke fordi jeg er kommet så meget her, men min familie har kommet her rigtig meget. Og min Stane, som er en af mine nevøer, har også kommet her en del, ikke? Ja. Faktisk så var det sådan, at min bror Monkey, Michael, er der også nogen, der kender ham som, tatoverede det over på, hvad hedder den? Doggy. Ja. Og så jeg har siddet derovre og blivet tatoveret, og derovre drukket øl og tørret tårerne væk bagefter. Det gjorde så af smerte. Ja. Så det er meget naturligt for mig at tage et møde her, et valgmøde. Stemmer på kanten hedder vores kampagne her. Og det er udsprunget af et ønske om at få udsatte mennesker i forskellige livssituationer, der gør, at de er på kanten, kan man sige, på kanten af samfundet, kigger ind, måske ikke er med på så mange måder, som jeg kunne ønske mig det i hvert fald, at de rent faktisk kommer til stemmeurnerne den 19. november, eller at stemmeurnerne kommer til dem. Det er jeg sådan set ret ligeglad med. Pointen er bare, at der skal sættes et kryds 19. november, og så er det kreativiteten, der afgør, hvor mange at vi kan få med til at sætte det kryds. Hvor de sætter krydset, er vi også fløjtende ligeglade med. Bare krydset bliver sat, eller stemmesedlen kommer i boksen, så man kan markere, at man har været en del af demokratiet, og at man synes, det er vigtigt at få afgivet sin stemme. Noget af det, der hissede mig allermest op her sidste år, og nu er jeg ved at være varm igen, for nu har der været budgetforhandlinger igen i kommunerne, men sidste år blev jeg stjernetosset over at opdage, at man lukkede en alkoholrådgivning i Guldborgsund Kommune for unge pårørende alkoholikere, samtidig med, at man vedtog at etablere fodboldbaner. Og jeg ved godt, at for politikere, der er det logisk nok. Det ene er anlægsudgifter, det andet er driftsudgifter. For os almindelige dødelige, så synes vi egentlig, det handler om den samme valuta, og vi undrer os, når man prioriterer på den måde. Så det startede den her kampagne. Jeg skrev på Facebook, at jeg kommer efter de der lokalpolitikere inden næste valg med et kamera, og så må de svare for sig. Og her er vi i dag, og vi er rundt i hele landet. Vi er over 500 frivillige. En stor del er med her i dag. Og det er alle slags. Det er borgere, det er de unge studerende, som er vokset op på Solsiden og har haft det fantastisk, og som har overskuddet til at være noget for udsatte. Det er de udsatte selv, det er faktisk alle. Det er også fonde, det er virksomheder. Der er så mange, der har sluttet op omkring det her projekt. Det vi kommer til rent praktisk inden den 19. november, det er, at vi kommer til at gå rundt og stemme dørklokker. Vi kommer til at vise jer politikere, I skal nok få lov at præsentere jer om lidt. Vi kommer til at vise jer politikere, hvordan man stemmer dørklokker, hvordan man afholder debatmøder som her, hvordan man får borgerne i tale, de udsatte i tale, og hvordan I kan vente om og lytte til, hvad behovene kunne være, og hvordan I kan gøre jer attraktive. Fordi det handler jo om at gøre sig attraktiv, fordi nu kommer de udsatte og stemmer. Og det er altså forholdsvis mange, vi snakker om, fordi det er altså kun 32% af kontanthjælpsmodtagerne, der stemte til sidste kommunalvalg. Vi har sat det beskedne mål, mange vil sige vanvittige mål, jeg synes det er beskeden, at vi gerne vil have det tal til at stige til 42%. Det er altså stadig et lavt tal, og jeg synes det er en falliterklæring for demokratiet, hvis ikke at vi kan nå minimum knap halvdelen af kontanthjælpsmodtagerne. Og så er der selvfølgelig også indvandrerne, og der er de unge osv. Der er nogle grupper, der simpelthen ikke stemmer. Desværre er det sådan, at rigtig mange kommuner lige nu prioriterer at få de unge til valgurnerne. Der kommer stemmeurner op på gymnasier og produktionsskoler osv.
desværre, det ved jeg ikke, om det er, men det pikerer mig, når kommuner vedtager, at skolerne skal have mobile stemmeurner, men at der ikke kommer nogen på værestederne, og der, hvor psykisk sårbare og andre, der kan have svært ved at lige sætte deres kryds den 19. november, eller borgerservice er. Så det er noget af det, som vi vil opdrage befolkningen til, vi vil opdrage politikerne, og vi vil gøre jer interesseret i også at få de udsatte stemme. Men det er jo sådan, og det har jeg da oplevet alt for mange gange, at når jeg er ude og tale med mennesker, altså med hjemløse, med stofmisbrugere, med prostituerede osv., så siger de, jamen hvem skal vi stemme på? Vi kender ikke vores politikere, og i øvrigt så er de ikke til at stole på, og de træffer beslutninger hen over hovedet på os, så hvorfor i alverden skulle vi stemme? Så jeg synes faktisk, det har været en stor opgave og faktisk overbevise om, at det nytter noget. Jeg håber, at jer 4 kandidater, som bliver inviteret i dag, kan være med til at give mening til, hvorfor i alverden man skulle gå op og sætte sit kryds. Jeg håber også, det bliver en god debat. Vi kommer til omkring kl. 5, så kommer Københavns Kommune og fortæller lidt om, hvordan det er, mobile stemmeurner fungerer. Men vi skal nå at have en debat inden, så derfor skal jeg ikke snakke for meget. Det har jeg vist allerede gjort. Skal jeg bare lige være sikker på, at jeg når kommer omkring det, som... vi vil godt starte med at give hver af jer kandidater. Jeg kan se, at du også... Jeg kan invitere. Har du lyst til at være... Ja, op i kredsen. Har du fået noget med? Skal du noget med? Ja, en dansk eller sådan noget måske. Ja, det får vi op til dig. Okay. Op i kredsen. Man må godt komme, selvom man ikke er inviteret her. I får simpelthen 3 minutter hver, max, til at fortælle lidt om, hvad I brænder for, og måske også, hvorfor I er kommet i dag. Og så håber jeg, at vi kan snakke lidt ud fra det, og jeg ved, at vi har en masse spørgeløsende mennesker her, og diskussionsløsende mennesker, og den tager vi, når I har givet, når I har præsenteret hver her. Så 5 kandidater, 3 minutter hver. Og lad os starte med Mette Katrine fra Konservative. Ja, men allerførst så vil jeg sige tusind tak, fordi at jeg må komme. Jeg har glædet mig rigtig, rigtig meget til at komme og møde jer. Og som jeg også blev spurgt om her indledningsvis, så regner du så med, at du bliver klogere i løbet af i dag. Og det gør jeg helt bestemt, for jeg synes, at noget af det, der er det helt vigtige i sådan et arrangement som det her, det er faktisk at møde jer og komme helt tæt på, hvordan I oplever, at det er at være borger her i København. Jeg hedder som sagt Mette-Katrine, og jeg er konservativ, og jeg er ny i lokalpolitik. Årsagen til, at jeg stiller op, og at jeg er med her i dag, det er, at jeg har lyst til at være med til at gøre en positiv forskel for alle københavnere. Jeg synes, at som konservativ er jeg jo meget optaget af, hvordan det er, at vi behandler vores mest udsatte borgere. Det er sådan, at det er for mange sådan en fejlvurdering, at man tror, at København er en fattig kommune. Rent økonomisk er vi faktisk en temmelig velhavende kommune. Men hvis man måler på, hvordan vi faktisk behandler vores mest udsatte borgere, så mener jeg faktisk, at vi er en relativt fattig kommune. Man kan jo bare se, at vores mest udsatte i København får nogle svære og svære vilkår. Så det er en af de ting, som jeg virkelig vil arbejde for. Jeg tror grundlæggende på, at det enkelte menneske har lyst til at tage hånd omkring sin egen situation. Jeg tror også grundlæggende, at de fleste mennesker er dem, der er de mest egnede til at træffe beslutninger omkring deres egne situationer. Men når det så er sagt, så har jeg i løbet af de sidste 3 til 6 måneder besøgt en del væresteder. Og der møder jeg jo en lang række borgere, som har fået nogle livssituationer, som opstår af forskellige ting. Mange er jo psykisk sårbare, nogle har været udsat for noget misbrug, nogle er havnet i noget alkoholisme. Og det, der sådan set er fælles for de mennesker, jeg møder, det er, at når de skal beskrive deres forhold til kommunen, så beskriver de jo nogle oplevelser, hvor de bliver kastet rundt i systemet, hvor det bliver systemer og regler over den enkeltes interesser og i virkeligheden sund fornuft. Og det er noget af det, som den der regelfiksering vil jeg gerne gøre op med.
Og det er faktisk sådan, at jeg oplever, at der er rigtig mange af vores mest udsatte borgere, som har den oplevelse, at hvis man skal have hjælp fra kommunen, så skal man faktisk være stærk. Og det er faktisk sådan, at de stærkeste, de klarer jo sig selv. Så derfor er vi faktisk med til at svigte på nogle af vores kerneydelser. Jeg tror, de fleste har gode motiver af alle dem, der sidder og sagsbehandler. Jeg tror faktisk, at de fleste af dem, der er sat i verden for at hjælpe, de har et godt motiv og gerne vil gøre en god forskel. Men de er styret af nogle systemer og nogle rammer, som låser fast. Og det vil jeg gerne gå op med. Så jeg vil gerne gøre det enklere at være københavner.